Mads og hans makker fra SOG er på patrulje i det københavnske natteliv. Vi kommer kørende i civil og i en civil bil ned ad strøget, og der er så en dørmand, der tager kontakt til os. Han vil gerne lige have os til at hjælpe med en meget beruset mand, han har liggende inde på beværtningen derinde. Kan vi ikke sige noget? Jeg smider ud derindefra. Ja, vi er nødt til det. Jeg faldt over flere ved et bord, og så vi ham pænt ude, og så stod ham heroppe, og så pludselig faldt han ned, og så tænker jeg, nej, det vil jeg lige have en ambulance og politi til. Ja. Det er politiet. Hallo. Du er i live, ikke? Hvis du er i live, så prøv lige at sætte dig op. Der er mange folk, der er lidt nervøse for dig. Han ligger alt for stille, så vi prøver ligesom på at få lidt kontakt til ham. Og det gør jeg ved at give ham sådan lidt smertepåvirkning. Så jeg prøver sådan at trykke ham forskellige steder bag øret og op ved skuldrene og sådan nogle steder, som gør rigtig ondt. Men det er noget, man reagerer på, også selvom man er fuld. Kan du høre, hvad jeg siger? Hallo. Sådan kan man sgu ikke bare ligge og sove sin brændert ud her. Tænk, hvis der er nogen, der kommer og bestjæler dig. Når jeg giver ham den her smertepåvirkning, så er det for at få en eller anden form for kontakt. Og det får jeg ikke i første omgang ved ham. Han ligger stadigvæk ret stille, og det bevares. Det har vi da prøvet mange gange med fulde mennesker og sådan noget. Men altså, man skal sådan ligesom have en reaktion. Ja, det var da en tegnet dreng. Og vi gør også det, mig og mine kollegaer, at vi ligesom sætter ham op ad en butiksrude. Hallo, prøv lige at vågne lidt op. Det er politiet her. Kan du stavle dig på benene? Du har et stykke vej hjem til Maribo. Jeg prøver at høre på ham. På det tidspunkt så begynder han mere og mere at vågne op og blive mere klar. Han lyder ikke så fuldt, som han virker, og han siger, at der er en, der har tilbudt ham en eller anden, han har drukket. Så har han fået meget mærkeligt. Så har jeg fået en ambulance nu. Jeg går lige tilbage en gang. Prøv at læne dig tilbage. Der er ryglæn herovre bagved. Du læner dig tilbage. Ikke? Hvor mange bajer har du fået? Det er ikke fået ret meget. Nå. Spiritus, vin... Jeg sagde, at jeg skulle hygge mig fint. Det gav mig drinks, Du er nødt til at være ærlig over for os, hvis du ved, at du har fået noget, du ikke kan få. Ja. Han gav mig en drink, så jeg skulle drikke det der fungerende drink. Og det var med til dejlige damer, så drikker det. Ja, min kone er mest også. Ja, den har jeg lige haft op af lommen for at se, hvem du var. Den har jeg ikke mistet. Nej. Men du må meget gerne fortælle sandheden til os. Jeg har lige sagt, hvad jeg var inde, og så var nogle stykker. Alright. Og så var der mange mennesker derinde, så du ved. Og så... Ja, men det er bare fordi, så skifter sagen karakter til pludselig bliver noget meget alvorligt noget. Vi kan godt se, at vi skal være sådan lidt på dupperne med ham, fordi han er ikke helt klar i hovedet stadigvæk. En beruset mand har ligget bevidstløs foran en bar i det indre af København. Mads og hans makker, som er på civilklædt patrulje, har svært ved at holde ham ved bevidsthed, og manden påstår, at nogen har kommet et narkotisk stof i hans drink. Og det er også på det tidspunkt, vi bliver enige, mig og mine kolleger, om at rekvirere en ambulance. Jeg vurderer det til fuldskab, men jeg har vurderet forkert før. Ja, nu skal du ikke falde ned igen, vel? Ja, du faldt lige ned for lidt, siden du var nede, eller ikke? Hej. Ja, vi er fra politiet. Men ham her, som er blevet smidt ud inden fra The Dubliner, siger selv, at han har fået et eller andet i sin drink. Ja, men han reagerer lidt mærkeligt. Om det er alkoholforgiftning, eller hvad fanden det er for noget, det ved jeg ikke. Men, Sådan overordnet set, så vil jeg gerne have ambulancen til at se på ham, fordi jeg ved, de er lidt bedre til sådan at kigge på folks velbefindende og se, om han har det godt. Og de måler selvfølgelig også nogle tal på ham, for at se, om tingene fungerer i ham. Det kan de gøre meget bedre, end vi kan. Hvorfor skulle jeg give det noget? Ambulancen konstaterer ligesom, at det nok er beruselse, og han har fået for mange øl, simpelthen. Kommer rigtig godt hjem, og rigtig god aften. tak, og i lige måde. Tak. Hej. Så er der hul igennem. Whoopty. Se her.
Kan du finde dankortet frem? Og så ligger bolden tilbage på politiets banehalvdel der, og så skal vi ligesom finde ud af at få ham sat hjem i seng. Ja. Og dem, der står politi på, de gider ikke køre det. Nå, okay. Nej. Og så hører vi en taxachauffør, om ikke han gider køre ham hjem. Nej, er du ledig nu her? Vi har en mand, som er lidt småberuset, men han er ikke fulderen, man kan tale til ham. Han vil gerne til. Det er en god lang tur. Chef, det er bare lige sådan, ikke brækker sig i bilen og sådan noget. Ja, men det er ikke sådan, det er ikke på den måde. Det er en mand oppe i alderen, der, så han kan godt styre sin brænder. Jeg vil godt lige se først. Ja, selvfølgelig. Han står jo oppe i bilen. Han brækker sig ikke eller noget. Det kan jeg selvfølgelig ikke garantere, vel, men det Det er okay, så. Perfekt. Nu er det ikke sådan noget med at kaste op, men det er taxichaufføren, han er lidt bekymret for. Jeg er klar med, jeg har det fint, altså. Godt. Der er ikke noget dårligt. Og ellers så lover du lige at sige til, hvis der er noget, ikke? Start med at give ham dankortet. Start med at give ham dankortet, så han får penge for sin tur her. City. Vi har på Amager Torv nummer 5 truffet en vandret beruser. Det var et humlechok, der blev sendt afsted hjem efter et tjek med en ambulance, X-ray team.